I det samfund, jeg drømmer om at vågne op i, der er der fuldstændig lige muligheder for alle, uanset køn, etnicitet og seksualitet. Når jeg starter dagen med at læse min morgenavis, så står der måske, at der er blevet valgt en kvindelig statsleder et sted, der er blevet valgt en transkønnet statsleder et sted, men det behøver avisen ikke gøre specielt meget ud af, fordi den person langt fra er den første af sit køn til at have sådan en stilling. Når jeg så går på internettet, jamen så bliver jeg ikke mødt med sexisme, jeg bliver ikke mødt med racehad, og jeg bliver ikke mødt med billeddeling af folk, der ikke har givet samtykke til, at deres billede skal deles. Alle skal have rettighederne til at bestemme over deres egen krop. Hvis jeg så i den her verden vælger at få et barn, jamen så skal det barn have alle de muligheder, som børn fortjener i en verden. Der er ikke nogen, der skal fortælle mit barn, at det skal opføre sig på en bestemt måde, bare fordi det barn har et bestemt køn. Derfor er det også vigtigt, at der kommer uddannelse inden for de her bestemte erhverv, der tager sig af børn. Så der skal altså være et stort fokus på køn i f.eks. pædagoguddannelserne og i læreruddannelserne. Hvis jeg så tager ind i en legetøjsbutik, så bliver jeg ikke mødt af en opdelt verden i lyserød og i blå, men jeg bliver mødt af masser af farver, der symboliserer den mangfoldighed, som børn de har brug for i deres opvækst. Når jeg så i den her verden vælger, hvordan jeg skal se ud, jamen så er der ikke nogen, der skal fortælle mig, hvordan jeg skal se ud på grund af mit køn. Det er fuldstændig op til mig, og det er mig, der bestemmer, hvem der har retten til at forholde sig til min krop og til mit udseende. Der er ikke noget, der hedder rigtige mænd længere, fordi tanken om den rigtige mand, den hentyder altså også til tanken om, at der skulle findes en forkert måde at være mand på. Og alle har rettighederne til at gøre deres køn præcis, som de ønsker. Når jeg så tager på arbejde i den her verden, jamen så består min arbejdsplads af en mangfoldig skare, der er en god blanding af forskellige seksualiteter, etniciteter og køn. Og alle skal selvfølgelig få den samme løn for deres arbejde. Når jeg så kommer hjem fra min arbejdsdag, jamen så kommer jeg hjem til den person, jeg elsker, og til den familiekonstellation, som jeg har valgt. Og hvis jeg gerne vil giftes med den person, jeg elsker, så skal jeg selvfølgelig have lov til det, uanset hvilket køn vi har. Det er den verden, jeg tror på, og det er den verden, jeg tror, vi kan nå hen til sammen. Alle køn for et fælles formål.